Det ser jeg ikke altså. Happy Wheels. Op, Bisse. Og for helvede. Op, Bisse. Hop, som du aldrig har hoppet før. Op, Bisse. Hop nu. Hop, Bisse. Hop, Bisse. Hop, Bisse. Er det det, jeg kan sige? Hop, Bisse. Hop, Bisse. Det er vist lidt giftigt, det der. Hvor heller vi ikke fra? En beskyttende mor. Det er giftigt, det der, John. Det er giftigt. Okay, hvad gør den her? Vi skal måske lidt tilbage i tiden. Klar det. Yeah. Med den brækkede arm. Det er jo fantastisk. Hvad vil ham der mand? Tænk. Nå. Ja, okay. Det var altså lidt, jeg fandt der. Ui, ja. Vink til alle folk derude. Shit. Nej. Jeg for helvede. Det er sgu da julemand. Ho. Tak, julemand, du kan. Nå. Ja, det. Nu får jeg vist ikke en segway en gang til. What? Nå. Hvad? Yeah. Lad os bare børn. Jeg må undskylde, jeg små ikke lige kunne være her, men sådan er det jo med den. Ja, sådan er det jo med den. Hvad helvede? I står i vej. Nå. Nu står I så ikke i vejen mere. Tager vi den i fræset. Hvad er så Sønneke? Skum. Nå, okay. Nå, jeg elsker de venner. Ej, det gør jeg så ikke mere. Nej, stop. Nej. Jeg synes ikke, det er så sjovt, de her venner. Jeg kan godt se. Nå. Det kunne jeg så ikke. Go for it. Lige bolleren. Go for it. Go for it. Nå, det passer ikke. Ja, det er fandme godt det der. Kom så og smæk min røv. Klasse det der. Det er så godt. Jeg nogensinde set nogen. Nej, det har jeg måske ikke. Kom så, Sønneke. Ja, far. Ja, far. Hvorfor siger du ja til, at jeg siger, at du skal komme? Det vil jeg ikke, far. Nå, okay, så kom du bare. Eller, du kan dø. Nej, far. Kan du ikke lade være med det der? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Du skal bare flyve væk. Okay, far. Ej. Nå. Far, du klarer den. Ja, selvfølgelig gør jeg det. Okay, far. Hvorfor siger du okay? Og så Sønneke. Okay, far. Prøv at se, det er din stedebror. Ja, far. Nu sidder vi fast i det der gyngestativ. Ja, far, det er ret irriterende. Ja, det er det godt nok. Kan du ikke bare tige stille? Jo, far. Kan du bare gå ud og skubbe? Jo, far. Jeg sagde, at du skulle tige stille. Ja, far. Der kommer din gamle bedstefar. Ja, far. Hvorfor kan vi ikke køre over ham? Det ved jeg ikke, far. Nå, okay. Det er en til din stedbrødre. Han skal altså lide en dødsmerte. Ja, far. Der er en til. Ja, far. Der er rensdyr. Ja, far. Der er mor. Ja, far. Der er stedbror. Ja, far. Kør nu. Ja, far. Kom nu, kør.
Ja, far. Kan du skubbe, eller kan du kun snakke? Nej, far. Nå, okay. Så skub. Det er rensdyret. Et menneskerensdyr. Og hvorfor kan vi ikke få den her op, Svendike? Det ved jeg ikke, far. Okay, nu kan vi ned i mit gamle ægtepar, der dø. Nå, det vil blive delen fra din skole. Ja, far. Nu kan jeg ikke gøre rent mere. Nej, far. Og der er der noget. Nej, hvad er det der? Der er et eller andet. Jeg vil gerne tage imod pengene. Det var bare lige min Svendike, der skulle ud og have en lur. Sådan. Vi er John, og vi holder tit sammen. Og vi skal op og klatre. Hej, Svendike. Hej, farfar. Du skal ikke kalde mig farfar. Okay, farfar. Du skal ikke kalde mig farfar. Nej, farfar. Hvor er min bil? Det ved jeg ikke. Nå, okay, hvordan kan du råbe så højt? Det ved jeg heller ikke. Nå, okay. Jeg synes, vi skal til at sige farvel. Okay, farvel. Ja, vi ses alle sammen. Jeg håber, I kunne lide nu en første video. Så hej.